til Selvmål, en podcast, der skildrer følelsen af altid at være late to the party og bagud på point. Og alle de mål, du sætter for dig selv, ofte ender som et selvmål. Sådan er det i hvert fald for rigtig mange, der lever et liv med både ADHD og barndomstraumer i bagagen. Mit navn er Hanna Palludan, og jeg er din vært. Lad os komme i gang med dagens afsnit. I dag skal det handle om, når Utilpassede strategier kommer til at styre dit liv rigtig meget. Um, en af de ting, jeg i hvert fald selv har erfaret, det er, hvor, hvor svært det er at ja, både, både skabe nogle nye vaner, men også skære nogle gamle vaner fra. Um, jeg tror, at den her kombination med at have Øh, både en neurodivergent diagnose og have barndomstraumer også samtidig gør det måske en tand mere udfordrende at, at, få, øh, at få ændret på de her vaner man, man har bygget op igennem sit liv som, som jo stammer fra nogle øh, Ja, som, som vel egentlig er en, en, en adfærd, man har tillært på grund af øh, nogle udfordringer, man har haft i livet, og så har man haft en eller anden måde at navigere i det på, og den er så blevet til en, en, en vaneadfærd, som er rigtig, rigtig svær at komme, komme af med igen. Øh, det, som jeg egentlig godt vil prøve at belyse lidt i den her podcast, eller i det her afsnit i hvert fald, det er, at øh, der er undersøgelser, der viser, at øh, børn med ADHD, de øh, har en væsentlig, altså der er et væsentligt større øh, antal, eller en væsentlig stør, stor procent en ret stor procentdel af øh, børn med ADHD, som også har Utrygge tilknytningsmønstre. Og det vil jeg altså sige, det er jo dem, som vi lider under, når vi har øh, kompleks PTSD, altså når vi har barndomstraumer, udviklingstraumer, Kært barn har mange navne. Når vi har de her traumer i bagagen, så er det ensbetydende med, at vi har nogle øh, tilknytningsmønstre, som er utrygge. Og det vil altså sige, at det er svært for os at navigere i, øh, i relationer og tilknytninger til andre, tætte tilknytninger til andre. Det skaber problemer for os, øhm, og det kan se ud på rigtig, rigtig mange måder. Det, det kommer jeg ikke lige ind på i det her afsnit, men det, det kan se ud på rigtig mange måder. Det kan jo både være i parforhold, det kan være i venskaber, det kan være øhm, kollegaer, det kan være alle mulige steder, det her viser sit grimme ansigt, at man har svært ved at navigere i det. Det kan også være inde i, i din egen familie, øhm, rigtig mange mennesker, det er i hvert fald min erfaring, både min egen erfaring, men også min erfaring med, med de, de mennesker, jeg kender, kvæg min, min, øh, alt mit arbejde med det her med barndomstraumer. Så, så jeg har både kunder, jeg har venner, jeg har mig selv, øh, som kan ikke genkende til det her med, at øh, de familiære relationer i voksenlivet kan være temmelig stramme. Øh, der, det kan være forbundet med rigtig mange sammenstød og misforståelser og rigtig, rigtig, rigtig dyb smerte øh, og sorg, øhm, fordi at man øh, måske internt i familien i virkeligheden ikke er god til relationer og man ikke dybest set ikke forstår hinanden ja øhm, yeah. okay det jeg vil sige med det her det var at det viser sig, det viser undersøgelser, at en stor procentdel af børn med ADHD også har utrygget tilknytningsmønstre, og det gælder jo så altså også voksne. Også voksne med ADHD, som også har barndomstraumer. Vi har utrygget tilknytningsmønstre, og det viser sig, at rigtig mange med ADHD har det sådan. Så det vil altså sige, at rigtig mange med ADHD altså har haft nogle vanskeligheder i hvert fald, øh, som har gjort, at de har fået de her udtrykte tilknytningsmønstre. Og om det så er, hvad, altså er det noget genetisk, er det er det på grund af det miljø man voksede op i, da man var barn, er det de oplevelser man har haft som barn, fordi man har haft ADHD eller er det den anden vej rundt, det det, det tænker jeg er et stort spørgsmål også, sådan, øh, som forskere også måske strides lidt om, øh, fordi hvad kom først hønnen eller ægget? Mange der øh, forskere og så videre i ADHD vil jo mene, at øh, det handler om at børn med ADHD har mødt mange flere øh, eller har modtaget mange flere negative reaktioner og beskeder og i og så osv., som børn, kvag deres diagnose, fordi at, øh, at, øh, at de har øh, måske svært ved at sidde stille, de har svært ved at koncentrere sig, svært ved at fokusere, øh, afbryder hele tiden, øh, har krudt i røvene, øh, og jamen, alle de her ting, som gør, at man så oftere bliver mødt med surer, miner eller eller måske jamen det kan også være for, for min eget vedkommende der kan jeg sige at der har det været sådan at altså det der har nok spændt mest ben for mig og været mest hårdt i i, i min opvækst det har været det her de her sindssygt intense følelser altså øhm, der skulle ingenting til for at begyndt at græde og jeg har nok mere været sådan den der følsomme, følsomme pige, som, som begyndte at græde og kombineret med, at jeg også godt, godt kunne blive vred, men vrede har næsten altid for mig vist sig ved gråd. Og, og ja. Jeg vil ikke sige, at jeg trække mig tilbage, fordi det gør jeg ikke. Jeg tror. Jeg var meget udadreagerende, så det var ikke sådan, at jeg satte mig over et hjørne og græd, eller gik et andet sted hen og græd. Jeg var meget sådan udadreagerende, så det var meget tydeligt for alle, og det gjorde det jo også meget nemt øh, at drille mig. Og ja, jeg, jeg blev decideret mobbet, da jeg var bare. Det, det, det tror jeg godt, jeg kan sige, øh, uden overdriv. Så, så det, kan jo være, det kan jo være den årsag, for eksempel som i mit vedkommende, at jeg har øhm, haft et intens følelsesliv, og det har jeg stadigvæk. Altså, de sidder uden på tøjet, og det, og det føles voldsomt. Altså, det er, det er helt ekstremt, de følelser, som jeg føler. Det har jeg jo fundet ud af nu. Jeg troede, det var sådan normalt, og alligevel så har det altid undret mig, at jeg ikke kunne holde tårer tilbage. Og, at, og det er både sådan ved glade begivenheder, men også ved, ved sørgelige begivenheder. Og, og der skal bare ikke så meget til, før det giver et kæmpe sug i hele min krop og, og gør fysisk ondt. jeg kan mærke det i brystkassen, jeg kan mærke det i halsen, jeg kan mærke det alle alle mulige mærkelige steder i min krop. Øhm, øh, og det gælder altså både de, de, det, vi kalder negative følelser og det, vi kalder positive følelser. Øhm, så det kan jo også give... Anledning til, at man bliver mobbet, eller holdt udenfor, eller hånet, gjort til grin. Alle de her ting, som jo så igen kan sætte nogle spor i os som mennesker, som giver en adfærd, der igen øh, frastøder andre. Det bliver sådan en selvopfyldende profeti. Det bliver, det bliver sådan nogle øh, maladaptive strategier, eller utilpassede strategier, som så gør en jamen endnu mere sætter en endnu mere uden for fællesskabet i virkeligheden så, så, så man har noget, nogle intense følelser eller noget andet som, som kommer af det her neurodivergens altså den her anderledes måde at være på og være i verden på og tænke på og reagere på osv. og sætte ting, ting sammen på og at føle på osv., som så gør, at øhm, at man måske bliver drillet eller latterliggjort, eller noget andet, som så gør, at man får nogle strategier, og de her strategier viser sig så på den lange bane ikke at være særlig øhm, hverken funktionelle eller øhm, øhm, givende, <laughs> hvis man kan sige det sådan. Øhm, I hvert fald ikke særlig frugtbare i det lange løb. Øhm, men andre vil måske mene, der findes sådan en en, der hedder Garbermarte, som mener, at øhm, at det ikke hænger sådan sammen, at det ikke er ADHD, der kommer først, men at det er traumerne, der kommer først og skaber ADHD'en. Øh, nu ligger jeg måske ord i munden på, men i hvert fald så så, så er der noget uenighed øh, blandt sådan nogen som ham. Øh, kontra øh, andre forskere, der der kun forsker i ADHD. Øh, hvorom alting er, det skal jo ikke øh, øh, blive et eller andet forskningsafsnit, det her. Men det, som jeg synes er vigtigt at kigge lidt ind i, det er det her med, hvordan kan det være, hvordan kan det hænge sammen, at... Øh, så stor en procentdel, jeg tror det er 85% eller sådan noget, af mennesker med ADHD også har utrygge tilknytningsmønstre. Det vil altså sige, det betyder jo, når man har utrygge tilknytningsmønstre, at man rent faktisk har været øh, øh, traumatiseret i, i, i sin barndom. Så det her med at have utilpassede strategier, er jo det, som ikke tjener os i, den, i det lange løb. Og det er det, som, som jeg blandt andet kæmper rigtig meget med at, at komme videre fra på en eller anden måde. Fordi jeg har læst alle bøgerne, og jeg har taget alle kurserne, og jeg er også selv coach. Jeg har taget en uddannelse. og, øhm, og alligevel er det svært for mig. Alligevel så kæmper jeg til stadighed. Alligevel ryger jeg ned i nogle kæmpe store dybe huller. Øh. Og det kan, være, det kan være situationer, der trigger mig, som gør, at jeg ryger ned i de der store huller. Øh. Men det alt andet end lige, så, så er det bare sværere for mig at komme op igen og følge et godt spor end det måske er for andre. Det er i hvert fald det, jeg oplever, det er det, jeg synes, jeg ser. For eksempel sådan noget med at ændre en vane på 21 dage, det har aldrig nogensinde været virkelighed for mig, og det tror jeg heller ikke, det er for ret mange andre. Selvom man har hørt det rigtig mange gange, at du kan ændre en vane på 21 dage. Altså du skal bare holde ved i 21 dage, så kører det bare for dig. Det er ikke tilfældet. Jeg har prøvet engang at lave sådan et eksperiment med, en, med sådan en, en, en lidt harmløs vane som jeg tænkte, okay, nu prøver jeg at lave den her vane om, og det var sådan en, en harmløs vane, fordi jeg tænkte, det skal være noget, øh, som der ikke øh, har en eller anden kæmpe stor betydning for mig, eller øh, hvor der er nogle følelser på spil, eller noget i den, i den stil. Øh, så på den måde skal, den, skal det være en, en, en harmløs i en vane, men det skal være en vane, som, som er implementeret rigtig tidligt i livet, sådan, så den ligesom øh, modsvarer netop det, at have nogle programmerede mønstre, som man ønsker at komme af med. Altså sådan sådan er tilsvarende det. Øhm, fordi min erfaring er i hvert fald, at vaner, man har skabt senere i livet, er er nemmere at få bugt med. For eksempel øh, sådan noget som rygning. Det kommer jo an på, øh, hvor tidligt man er startet med at ryge selvfølgelig. Eller det kunne være... Øh, Øh, ja, øh. Hmm. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige komme på noget, men du ved, du, jeg tror godt, du ved, hvad jeg mener. Vaner, som man har tillagt lidt senere, som måske er dårlige vaner, de kan være noget nemmere at komme af med, end nogle af de her virkelig, virkelig indgroede mønstre, som man har helt fra barndommen af, som, som er nogle øh, neuromotorveje, der er blevet anlagt, Helt fra du var var barn og hvor alle øh, portene stod åben oppe i øh, frontallapperne og så øhm. Og jeg tror godt jeg kunne tænke mig at prøve at fortælle lidt om hvad en vane egentlig er, før jeg ligesom går videre med min, med min øhm, tanke om hvorfor det er så svært for os. Med, med, enten barndomstraumer eller ADHD, eller om man har begge dele. Fordi, øh, hvad hedder det, øh, en vane er jo sådan en, et, lidt ligesom, hvis man, man, ser vanen ligesom et anker, så er det, så har du ligesom vanen, og så har du øh, ude i den ene side af ankeret et eller andet, der trigger denne her vane. Øh, altså et eller andet, der trigger dig til at gøre et eller andet bestemt, og vanen er jo kendetegnet ved at være en en, en, ting, du skal gøre, en ting, du gør øh, rutinemæssigt, og som du ikke skal tænke særlig meget over. Altså, du skal ikke øh, bruge særlig meget energi og ressourcer på at gøre det. Og det er jo det, som jeg oplever, især, måske især med ADHD. Det ved jeg ikke, om, om mennesker, der kun har barndomstraumer i øjne, for det er slemt nok, som det er, øh, om de også har vanskelig ved det her. Men, øh, nu kommer jeg helt ADHD ud af, ud af sporet. Okay. Men en vane? Ja, jo, det var det her med, at for, for ADHD kan det godt kræve rigtig mange ressourcer at gøre nogle ting. Øhm, så derfor skal, skal ting helst sættes i system og, og, og planlægges og komme i en, i en, for, en, i en helt systematisk, kronologisk rækkefølge osv., før det bliver nemt og ubesværet. Øhm, og det er jo sådan nogle ting, som man... Per konduite er dårligt til, hvis man har ADHD. Altså planlægning og struktur osv. Og så, så derfor er det sådan en øh, ting, der bider sig selv lidt i halen. Fordi man, det, man har brug for i sin hverdag, for at kunne fungere, og for ikke at bruge alt for mange ressourcer, og ikke være fuldstændig udbrændt, når klokken er tre. Øh, det er det, vi har svært ved. Så det er i hvert fald det, som, som, som jeg kæmper rigtig meget med personligt. Anyway. En vane er altså denne her rutinemæssig rutinemæssige gør en, som du ikke skal tænke særlig meget over. Øhm, og det kan være, øhm, der, der er noget der trigger, at du øh, at du øh, udfører din vane. Øhm, for eksempel når øh, det kan være en situation, det kan være et tid en tid på dagen, hvor du skal gøre en bestemt ting. Det kan være en en ting øh, der ligger et sted og så gør du noget bestemt med den. Det kan være en person, det kan være alt muligt der der ligesom trigger øh, trigger og så Fører til en eller anden respons på den trigger. Og det er så responsen, det er så din adfærd. Så lad os sige, at vi har en eller anden øh, situation. Det kan være øh, et bestemt tidspunkt på dagen, hvor du øh, her kl. 8, der øh, gør jeg det, at jeg børster mine tænder. For det gør jeg hver dag kl. 8, inden jeg skal ud af døren, og være på et job kl. 9 for eksempel. Øh, så triggeren er, at klokken er 8. Du børster tænder, det er, det, det er så responsen, altså adfærden. Øhm, så i den ene ende af ankeret har vi triggeren, det kan være situation, tidspunkt, ting, person, alt muligt. En ting, der ligger og flyder, du samler den op og lægger den ind i skabet. Det er så responsen og adfærden. Øhm, så det er ligesom sådan et vaneanker, du har din, din, din vane, øh, som er, som er øh, denne her funktion hvor du ligesom har et eller andet, der trigger en bestemt respons adfærd. Og, og, jeg tænker, altså, eller min erfaring er, min egen personlige erfaring er, jeg kan jo ikke tale for alle mennesker, men min egen personlige erfaring er, at øh, jeg glemte helt at fortælle om mit, mit personlige eksperiment. Det kommer jeg lige tilbage til lige om lidt. Øh, min egen erfaring er, at øh, denne her øh, måde at se på det her, der, der er ligesom en cue, en, træ, en trigger, øh, og så fører den til en helt automatisk respons eller adfærd, som man ikke skal tænke særlig meget over. Det, det lyder jo egentlig simpelt nok, fordi så handler det jo om, at man skal øh, invitere til nogle bestemte, til, til nogle bestemte former for adfærd. Det vil sige, at man skal gøre omgivelserne øhm, hvad skal man sige, attraktive for at altså, attraktive til at hvad skal man sige, generere denne her ønskede adfærd. Så det kunne fx være, at man øh, fjerner slik fra sin skabe, hvis man gerne vil have øh, en, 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 adfærd, der hedder, at man ikke går i skabene og spiser slik klokken 10 om aftenen, som jeg for eksempel kunne finde på. Det kunne også være, at man øhm, tager øh, tager sit øh, joggingtøj på, fra man står op, eller sit træningstøj på, fra man står op, så man ved, at man kommer ud og løbe i løbet af dagen, måske i frokostpausen, eller hvordan man nu lige kan få det passet ind. Sådan så, at det inviterer til, nu har jeg løbetøjet på, eller træningstøjet på, så nu laver jeg i hvert fald et kvarters øvelser på gulvet, eller løber en tur rundt om blokken eller hvad det nu kunne være, fordi jeg har træningstøjet på, jeg har taget det på fra start af. Så, så vaner, når man skal ændre dem, handler altså med at, at skabe nogle, nogle, øh, øh, et rum, der inviterer til at gøre det, man gerne vil. Det, man gerne vil gøre mere af. Det, man gerne vil ændre på. Øh. Og nu kan jeg lige komme tilbage til mit eksperiment. Fordi at. Øh, øh, hvad hedder det? Øh, jeg prøvede at finde en harmløs vane, som jeg gerne ville lave om, bare for at se, hvor lang tid det egentlig tog. Det var virkelig vanvittigt det jeg, det, jeg fandt frem til. Jeg håber, jeg bliver bedre til at, at være lidt mere skarp i de her podcasts. Og lidt mere to the point. Det skal nok komme, det håber jeg. Jeg håber i hvert fald ikke, at jeg mister modet. Det, det kan jeg, det, jeg er typen, der meget hurtigt mister modet. Og det er også derfor, jeg virkelig. Den dag, der da i hvert fald ikke kan kalde mig en rigtig god forretningskvinde. Det, det, der har været rigtig mange gode idéer rigtig meget potentiale, men det er aldrig blevet ført ud. Anyway. Den her vane, jeg prøvede at ændre, det var måden, jeg tørrer mig på med mit håndklæde om morgenen. Det er sådan noget, der har ligget helt fast fra jeg var helt lille, hvordan jeg gør det. Og det uh, gør jeg slavisk på den samme måde hver evig eneste dag og jeg har gjort det nærmest hele mit liv, lige så længe jeg kan huske i hvert fald. Så starter jeg med ansigtet, og så, så kommer øh, så kommer armene, og så kommer overkroppen, og så kommer benene, og så kommer, øh, så, så til sidst så slutter jeg af med at sætte håndklædet op i hovedet. Og denne her vane, den vil jeg prøve at sige, okay, nu gør jeg det i en lidt anden rækkefølge. Øh, nu bytter jeg simpelthen om på, hvad, hvad for en Lægemsel, jeg starter med, han har sagt. Og, og, og det. Øh, behøver der jo ikke at være noget øh, svært i i og for sig. Det kan måske være lidt upraktisk, hvis hvis man ikke tør det øverste først og sådan noget. Men det, det, volder, det volder ikke de store problemer, kan jeg jo så sige. Øh, man kan stå på en bestemt måde, så det ikke volder de store problemer, og gøre det på en anden måde. Men jeg tænkte, nu gør jeg det her bare for at se, hvor lang tid går der, før det ligesom sidder på ryggraden, at det er sådan, jeg gør. Og nu vil jeg bare gøre det rigtig kort, fordi det, jeg prøvede dengang, der der, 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 var det egentlig på min blog, jeg skrev det, det var også lige meget. Jeg, det var i hvert fald noget, jeg delte med nogle andre, og, jeg delte sådan ligesom øhm, trinene, hvordan, hvordan det føles i dag, i dag skulle jeg ikke tænke så meget over det. I dag gjorde jeg det bare, men jeg skulle stadigvæk tænke over det, mens jeg gjorde det, fordi det sidder stadigvæk ikke så godt øh, i sådan lige i skabet. Det er stadigvæk sådan, at jeg skal lige huske, nå nej, så var det det her ben. Sådan. Øhm, og, og, der delte jeg, hvor, hvor, langt, hvor, langt, jeg ligesom var nået nu, og hvor langt jeg ligesom havde, hvordan det ligesom føles nu, bla bla bla, alt det der. Og det tog altså, jeg tror det tog ni måneder, før jeg ligesom, ikke skulle tænke over det, når jeg var i andre situationer. For eksempel, hvis jeg var i svømmehallen, eller jeg tror, det tog måske 6-7 måneder, eller sådan noget, før jeg ikke skulle tænke så meget over det i øh, den almindelige baderutine herhjemme. Øh, men det, det var stadig sværere, når jeg var sådan ude. Der var det stadigvæk sådan, skal jeg også gøre det, når jeg er her? Eller sådan, Nå, ja, det skal jeg jo nok, for ellers, så, ellers virker det jo ikke. <laughs> øh, og til stadighed, altså stadig efter 9 måneder, jeg tror, jeg kørte det her eksperiment i 12 måneder faktisk, men der var stadigvæk, altså jeg havde stadigvæk på det tidspunkt, efter 9 måneder og også efter 12 måneder, mest lyst til at gøre det på den gamle måde. Jeg havde mest lyst til at gøre det på den gamle måde. Jeg kunne godt finde ud af at gøre det på den nye måde, og gjorde det også. Og jeg tænker, havde det været en ting, som ikke var sådan en harmløs ligegyldig ting, så havde det nok været mere motiverende at fortsætte, fordi nu gør jeg det selvfølgelig på den gamle måde igen. Men det var egentlig bare for at, og, øh, at beskrive, hvor lang tid det tager. Og det her det er bare sådan en almindelig vane. Der er et cue, altså en trigger. Det er, når jeg står op om morgenen, så gør jeg det her, inden jeg tager tøj på. Jeg går i bad og tørre mig. Øh, og triggeren er jo, eller cuet er jo, jeg er våd, jeg kommer våd ud af badet, nu skal jeg tørre mig. Øh, så det er sådan en meget simpel ting, øh, som ikke kræver den store tankekraft. Men det gør den altså, hvis man prøver at lave radikalt om på den. Så kræver det rigtig mange øh, hjerneressourcer, og øh, tørre sig lige pludselig. Og det er jo altså sådan, det er med vaner. Og, det kunne, det kunne altså være svært nok, det tog ikke 21 dage. Så det kan være svært nok, selvom at det bare er sådan en helt harmløs ting, og selvom at det bare er sådan en ting, øh, hvor det bare er ligesom en trigger, altså, jeg er våd, jeg har været i bad, som så skal føre til en rutineadfærd. Øh, det der er, når man så snakker ADHD, barndoms-PTSD, det er, at det jo ikke... Der er jo ikke kun tale om nogle, nogle cues i form af en, et tidspunkt på dagen, i form af øh, en situation, en, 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 en sted, en person, en ting, der ligger. Der er tale om noget helt andet. Der er tale om tanker. Der er tale om, at det er tankemønstre, vi skal ændre. Det kan være tanker om os selv, altså hvad man er værd, hvad man evner, hvad man er god til osv. Det kan være tanker om os selv. Det kan være øh, følelsen af vær og værd og altså værdighed. Det kan være for eksempel forskellige former for frygt som jo også er tankemønstre. For eksempel hvis jeg laver den her podcast, og jeg er pisset til at høre på, fordi jeg er, langsom, jeg er langsom, og jeg kommer ikke til pointen hurtigt nok, og jeg øh, øh, vrøvler og stikker af i 117 retninger. Det er jo sådan noget, jeg er bange for, fordi det, det er det, jeg ved, jeg gør. Øh, men jeg kan heller ikke sidde med et fuldt Øh, fuldt nedskrevet podcast indlæg, fordi så får det ikke gjort. Øhm, så min frygt kan være, at folk synes, jeg er skide irriterende og ikke vil høre, til min, høre på min podcast, hvilket jeg vil blive ked af, fordi jeg tænker, at det her det er noget, som rigtig mange kunne have brug for at høre. Øhm, jeg har selv savnet noget, jeg kunne spejle mig i, noget, hvor, hvor, hvor jeg hørte lidt mere fra nogen, der står midt i nogle udfordringer. Ikke fra nogen, der er kommet ud på den anden side og kan stå og sige halleluja. Fordi der er jeg ikke, og så kan jeg ikke spejle mig i det, og jeg bliver bare ked af det, jeg føler mig bare endnu mere dum, endnu mere utilstrækkelig, endnu mere tabt på gulvet osv. osv. Så, så jeg er enormt styret af de her sådan, utilpassede strategier, som handler enormt meget om perfektionisme, frygt, frygt for andre mennesker, frygt for, hvad andre mennesker siger, frygt for, hvad andre mennesker tænker, som jo bunder i en frygt for at blive lukket ude, som er mit tema. Vi har alle sammen nogle temaer, og det tror jeg, jeg vil øh, tale om i den, i den næste podcast, fordi vi har alle sammen, hvis man har barndomstraumer, altså barndoms -PTSD, som jeg kalder det, så har vi hver især vores temaer, som er sådan en, en ting, der bliver ved med at gå igen i vores liv, og som bliver ved med at vise sig på alle mulige, i alle mulige forskellige nye slags øhm, og det vil jeg rigtig gerne komme med en masse eksempler på. Det kommer bare til at blive i næste afsnit, ikke i det her afsnit, så bliver det bare for langt og for irriterende, og alt det der, som jeg er bange for. Så det der er med de her tankemønstre og øhm, som jo så fører til nogle adfærdsmønstre, det er at de ligger dybt, dybt programmeret. Det er ikke bare noget med en her er en ting, nu skal jeg gøre sådan. Og der er også, der er også noget øhm, det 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 her er en tanke og den bliver ved med at komme. Øhm, og den og den styrer mig og den styrer min adfærd og jeg har svært ved at regulere den her tanke jeg har svært ved at lave om på den øhm, og det er jo fordi at den er skabt helt helt fra, øhm, fra min barndom øhm, og så er det jo igen om det så handler om det miljø jeg voksede op i at det var træls at være i mit barndomshjem hvilket det var eller om det øhm, kommer af erfaringer, man har gjort med, med andre mennesker end, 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 dem i ens barndomshjem. For, for mennesker med ADHD kan det jo være hele vejen rundt. Det kan jo være både, både mennesker, man... Øh, altså både ens omsorgspersoner, men også, også i skolen. Øh, alle, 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 vegne kan man være blevet mødt med, med frastødelse og med du passer ikke ind her. Øhm, ja. jeg, jeg håber, at det giver mening, fordi jeg, jeg kan mærke, at jeg har svært ved at, at udtrykke det, jeg gerne vil. Men jeg håber, at det alligevel på en eller anden måde kommer frem. Og fordi det, der er med de her tankemønstre, er, at de ikke er så nemme at ændre på. Og det er det, der er hele min pointe her. Det er ikke bare lige. Du ændrer ikke på en dybt programmeret adfærd på 21 dage. Heller ikke på 3 måneder. Heller ikke på 9 måneder. Det er en livslang proces, fordi at det altid vil være nemmere at tage den stort anlagte motorvej, som er blevet skabt, øh, da du var barn. For det, den forsvinder ikke. Øh, jeg tror, jeg har selv troet på i tidernes morgen, at man ligesom kunne. Jeg startede med at øh, og, og, øh, selv benytte selvhjælp, troede jeg på det, og jeg har også lavet mine egne kurser, hvor, hvor jeg ført meget af det videre, som jeg følte hjalp mig og sådan noget. Men det viser sig alligevel, at man ikke kan afprogrammere. Det er i hvert fald min erfaring, at jeg kan ikke afprogrammere de der allermest dybe vaner. Øhm, og de allermest dybe vaner, det er jo dem, som er opstået, øh, da jeg var barn. Og hvis min opvækst har været præget af, af frygt øh, og utryghed øh, og følelsen af ikke at være elsket og ikke at passe ind, jamen så har jeg et fundament, der ligesom tror på det. Så har jeg et fundament, der hviler på det, på de tanker. Og alt hvad jeg gør, gør jeg ud fra det fundament. Ud fra den tanke, at jeg ikke er god nok. Ud fra den tanke, at jeg ikke er værdig, eller at jeg er Jamen, alt muligt. Det er svært lige at sidde og komme med helt konkrete eksempler, fordi fordi min hjerne er som den er. <laughs> øhm, men jeg tror du øh, du har allerede fået pointen. Så så hvordan så hvordan er det man skal hvordan er det man skal få skabt ændring, få skabt øhm, et liv der er nemmere at leve når nu det her er ens grundlag, når nu det her er ens fundament, når du, når du har det her udgangspunkt, øh, ligesom mig, hvordan skal vi så lave om på det? Fordi det vil altid være nemmere at tage den store motorvej. Det er altså den, hvor alle de her øh, dårlige tanker om os selv, det lave selvværd, øh, som fører til pleaser adfærd og alle mulige andre virkelig dårlige strategier. Øhm, hvordan skal vi ligesom holde snuden i sporet og komme videre og komme, komme et sted hen, hvor vi kan blive bedre til at benytte nytrådte stier og blive bedre til at undgå og tage tilbage til den stort, anlagte, brede, hurtige, nemme motorvej, som jo nu engang er anlagt i vores øh, hjerne. Fordi det er jo det, der skal til, hvis man skal have det bedre. Det er jo, at man skal væk fra nogle af de ting, som er anlagt der, som er ens fundament. Og det er jo svært, når de altid vil være der. Fordi det er det, som jeg prøvede at sige før, som jeg ikke kan huske, om jeg fik sagt færdig, at den motorvej, den kan man ikke slette. Man kan ikke afprogrammere den. Og jeg tror, jeg, eller jeg ved, at jeg selv har været en, der talte om, at vi skal installere nye vaner og afinstallere de gamle vaner. Det, jeg har fundet ud af med tiden, er bare, men man kan ikke bare afinstallere dybt, dybt programmeret, Øh, hverken vaner eller mønstre eller tanker. Det kan man ikke. De vil altid være der. De er ligesom en del af dig, af mig. Øh, men jeg tror godt på, at vi kan lære at navigere udenom dem og holde os på nogle af de nytrådte, nyanlagte stier, som så kan blive til motor- som som bliver mere og mere attraktive at tage og blive ved med at tage i fremtiden. Øhm. Men dermed ikke sagt, at man ikke engang kan ryge ned af den store motorvej, som kun fører de dårlige steder hen. Øhm. Og det er så der, at man har brug for måske andre til at guide en tilbage på motortrafikvejene. Øhm. Eller at man selv kan komme derover igen. At man selv kan komme tilbage til de nye, bedre spor, som fører nye, bedre steder hen. Øhm. Og det er en af de ting, som jeg gerne vil undersøge i den her podcast. Hvordan bliver man bedre til det? Fordi der er rigtig mange ting, der spiller ind, når vi skal, når vi skal ændre øh, tankemønstre. Og det er blandt andet at man skal have ro og tid til at kunne gøre det. Og ro og tid er rigtig, rigtig svært at finde i det her liv, vi lever lige nu. Der er hele tiden ting, der øh, trækker i vores opmærksomhed. Øhm, der er hele tiden ting, man skal. Ting, man skal forholde sig til at tage stilling til og svare på. Og, altså, og det er jo ikke kun, når man har barndomstraumer eller ADHD. Det, er jo, det gælder jo for alle. Men hvis du er traumatiseret, eller har ADHD, eller er så heldig at have begge dele, så har du i forvejen et nervesystem, der er maksbelastet, kvæg den måde, du er i verden på. Med barndomstraumer kan det handle om, at man har alle de her virkelig øh, utilpassede strategier, som spænder ben for en. Alle veje både i parforhold, på arbejdet i venskabsrelationer, i familierelationer, alle mulige steder. Øhm, men du har også øh, som ADHDer, et tankespor, der kører op i hovedet. Gange 10. Altså, det vil sige, du har 10 kanaler, der kører på samme tid op i dit hoved. Det kan være øh, fiktive samtaler, der kører. Det kan være idéer, der styrter rundt på kryds og tværs. Det kan være sange, det kan være, altså, you name it, I got it in my head. 10 kanaler på en gang, og det er jo sådan noget, som medicin gerne skulle afhjælpe. Det har det ikke gjort for mig, i hvert fald ikke endnu. Øhm, så, vi har altså allerede et nervesystem, der er maksbelastet, og vi belaster det endnu mere, fordi, som ADHD er, så jagter man også noget Dopamin, fordi vores hjerne forvalter dopamin på, på en anden måde. Så man løber hurtigere tør for dopamin. Og øhm, det betyder så, at man måske sidder og binger true crime podcasts, når man burde lave noget andet. Eller at man går i slikskabet, når man burde lade være eller slet ikke have et slikskab. Og alle de her ting. Der er, der er rigtig, rigtig mange ting, der spænder ben i forvejen så det gør det bare det ekstra udfordrende. Det er, i hvert fald, det er i hvert fald min oplevelse af det. Og hvis man så også, som, som mig, står alene med det hele. Du har ikke nogen partner derhjemme, der kan bakke dig op, og som, som, du kan tale med og ligesom læse lidt af på, eller som kan tage lidt over. Og jeg har også et lille barn, som jeg også er alene med, og jeg er på hele tiden. Der er ikke nogen far hver anden uge eller noget. Jeg er helt alene med det hele. Og det er jo nok også, det kan jeg også tage i en anden podcast, men det er jo nok også en konsekvens af, det faktum, at jeg har både ADHD og barndomstraumer. Jeg har været alene stort set hele mit liv. Det var da ikke, fordi jeg ønskede at, have, at få et barn helt alene. Men det var sådan, det blev. Det var sådan, min skæbne er. Nok om det. Men der er mange ting, der stresser os. Det kan være alt fra sociale medier til små børn til overgangsalder til at være alene med det hele osv. osv. Så hvordan skal vi lære og navigere i de her utilpassede strategier, så vi kan få det bedre, så vi kan få et liv, der ikke er styret af øh, pleaser adfærd, eller styret af lavt selvværd, eller styret af frygt for at fejle og perfektionisme osv. osv. Hvordan skal vi det? Det er sådan nogle ting, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at undersøge i den her podcast, og som jeg rigtig gerne vil øh, snakke med andre om, for jeg kommer også til at invitere andre med ind i den her podcast, og have en, og have en god samtale med andre, som, som står i samme situation som mig, og som dig, der lytter med her. Måske også gør. Jeg ved jo ikke. Om, om, men jeg tænker, at, øh, at titlen her ligesom inviterer mennesker, der har problemer med øh, utilpassede strategier, øh, til at lytte med. Anyway, jeg håber, at øh, du, har, du har, om ikke andet, fået noget. Jeg kommer jo ikke med store, gyldne svar i de her første afsnit i min podcast. Her til at starte med, prøver jeg at fremlægge de udfordringer, jeg selv står med, og som jeg ved, andre også står med. Fordi det er dem, jeg gerne vil blive klogere på hen ad vejen, sammen med dig, der lytter med. Og tak, fordi du lyttede med. Det sætter jeg pris på. Vi hører sig.